I den her fremlæggelse vil vi snakke om konserveringsmidler. Konserveringsmidler er stoffer, der tilsættes til fødevarer, kosmetiske produkter osv. for at forlænge deres holdbarhedstid. Det vil konserveringsmidler gøre, er at holde bakterierne væk fra produktet. I den her fremlæggelse vil vi danne et overblik over, hvor og hvorfor konserveringsmidler bruges, hvilke slags der findes, og hvad fordele og ulemper er ved at bruge dem. Til sidst vil der blive snakket om vores forsøg med syntese og renhedsbestemmelse og paraben, og helt til sidst konklusion. Hvor anvendes konserveringsmidler? I dag bruges konserveringsmidler i mange af de produkter, som vi bruger i vores hverdag. Man kan finde dem i fødevarer for at forlænge holdbarheden af produktet og for at beskytte produktet fra bakterier. Disse midler bruges tit i fødevarer som brød, juice, syltede grøntsager, men også i kødprodukter som pålæg. Et andet sted, vi kan finde konserveringsmidler, er kosmetiske produkter som makeup, shampoo, creme og mange andre lignende produkter. Her bruges det til at undgå mikroorganismer som svampe og bakterier, som kan ødelægge produktet. Midlerne bruges mest i produkter, der er baseret på vand. Hvorfor anvendes konserveringsmidler? Konserveringsmidler bliver i dag brugt til overordnet beskyttelse af produkter for alle mulige former for urenheder. Dette er med til at øge holdbarheden af produkter, der indeholder dem. Uden det vil deres levetid være langt kortere og være mere sundhedsskadeligt for os som forbrugere. Nogle af de urenheder, der kan dukke op, er svampe eller andre bakterier, som især trives i fugtige miljøer. Forbrugeren bliver så derfor beskyttet for fordærv og infektioner, og giver derfor konserveringsmidler en høj nødvendighed i vores hverdag. Hvad gjorde man tidligere? Inden konserveringsmidler blev anvendt som standard, var der flere forskellige måder, som der ellers blev konserveret på. Heriblandt var naturlige metoder især populære. Disse inkluderer processer såsom saltning, tørring, fermentering og syltning, hvor man bruger salt, sukker, eddike og varmebehandling til at øge holdbarheden af mad. Metoderne bliver stadig brugt i dag, især frysning, hvor nogen stadig foretrækker det naturlige over det kemiske. Hvilke konserveringsmidler anvender man? Der bliver anvendt både naturlige og syntetiske konserveringsmidler. Ved naturlige midler bliver der især anvendt citronsyre, eddike og rosmarinekstrakt. Disse findes i økologiske produkter. Syntetiske bliver der brugt benzoater, sorbater og nitrit. Disse findes man i blandt andet saft, bagværk og kødprodukter. Der bliver også brugt en særlig gruppe af parabener, som især i kosmetiske produkter. Her findes metyl, etyl, propyl og butylparaben. Disse er især effektive mod svampe og bakterier af forskellige varianter. Vores forsøg, syntese og renhedsbestemmelse af parabener. I vores forsøg blev der arbejdet med syntese af parabener. Forsøget gik ud på at fremstille parabener ud fra esterificering af 4-hydroxybenzosyre med en alkohol, hvor vi brugte metanol. Da vores syntese var fuldført, skulle vi så bestemme renheden. Vi fremstillede en paraben ved esterificering af 4-hydroxybenzosyre med en alkohol. Disse kan man så for eksempel bruge metanol eller propanol. Efter syntesen bestemte vi renheden ved hjælp af TLC-analyse, UV-spektroskopi og smeltepunktsmåling. Resultatet blev sammenlignet med litteraturværdier og grænseværdier i kosmetikbekendtgørelsen. Forsøget viste, hvordan man kemisk kan fremstille og kontrollere konserveringsmidler, og hvordan man vurderer deres kvalitet og sikkerhed. Fra vores forsøg kan vi se sammenhæng mellem kemien og vores hverdag i de produkter, vi bruger. Fordele og ulemper ved konserveringsmidler. Når man vurderer både fordele og ulemper ved brug af konserveringsmidler i fødevarer, er det tydeligt, at der findes flest fordele. Konserveringsmidler hjælper med at forlænge produkternes holdbarhed, beskytter os mod bakterier
bidrager samtidig til reducering af madspild, hvilket er vigtigt for os både økonomisk og miljømæssigt. Dog er det også vigtigt at være opmærksomhed på ulemperne. Nogle syntetiske konserveringsmidler kan fremkalde allergiske reaktioner, og derudover bliver der snakket meget om paraben, som er mistænkt for at være hormonforstyrrende. Det kan altså have alvorlige konsekvenser for vores helbred, og derfor anbefaler man at tænke over og undgå specifikke paraben for at beskytte sig selv bedst muligt. Vores forsøg, syntese og renhedsbestemmelse af parabener. I vores forsøg arbejder vi med syntese af parabener, som er en gruppe af organiske forbindelser, der ofte anvendes som konserveringsmidler i kosmetik, cremer, shampoo og andre hverdagsprodukter. Formålet med forsøget var at få en forståelse for, hvordan parabener kan fremstilles kemisk, samt hvordan man efterfølgende kan undersøge deres renhed og kvalitet. Selve forsøget gik ud på at syntetisere et paraben ved hjælp af en esterificeringsreaktion. I reaktionen brugte vi 4-hydroxybenzosyre som syrekomponenten og en alkohol, i vores tilfælde metanol, som alkoholkomponenten. Når disse to stoffer reagerer under de rette betingelser, dannes en ester, som i dette tilfælde er paraben, metylparaben. Esterificering kræver normalt en syrekatalysator, ofte koncentreret svovlsyre, og opvarmning for at fremme reaktionen. Efter syntesen var gennemført, arbejder vi med at bestemme renheden af det fremstillede produkt. Det er vigtigt, fordi urenheder kan påvirke stoffets anvendelighed og sikkerhed, især hvis det bruges i kosmetiske produkter. Vi anvendte 3 forskellige analytiske metoder til at vurdere produktets renhed og identitet. Heriblandt TLC, tyndlagskromatografy, for at undersøge hvordan vores produkt indeholdt flere stoffer, eller om det bestod af en ren komponent. UV-spektroskopi til at undersøge, hvordan stoffet absorberer ultraviolet lys, og derved bekræfte tilstedeværelsen af de karakteristiske kemiske bindinger i parabener. Smeltepunktsmåling for at sammenligne vores produkt med litteraturværdier og se om smeltepunktet svarer til det for et rent paraben. De indsamlede resultater blev sammenlignet med kendte litteraturværdier og grænseværdier fra kosmetikbekendtgørelsen. Dette gjorde det muligt at vurdere, om vores produkt levede op til de krav, der stilles til renhed og sikkerhed i kosmetiske anvendelser. Gennem forsøget fik vi et tydeligt billede af, hvordan kemiske reaktioner og analytiske metoder anvendes i praksis til at fremstille og kontrollere kvaliteten af stoffer. Det illustrerer sammenhæng mellem teoretisk kemi og virkelige produkter, f.eks. hvordan de konserveringsmidler, der findes i shampoo, cremer og lotion, faktisk bliver fremstillet og kontrolleret i laboratoriet. Forsøget gav os derfor både praktisk erfaring med organisk syntese og forståelse for den betydning, kemiske analyser har for forbrugersikkerhed og produktkvalitet. Konklusion. Konserveringsmidler spiller en stor rolle i vores hverdag. De forlænger produkternes holdbarhed, beskytter mod bakterier og svampe og bidrager til reducering af madspild og sikrer produktkvalitet. Vi har set, hvordan de anvendes i både fødevarer og kosmetik, og hvordan naturlige og syntetiske midler har forskellige egenskaber og konsekvenser. Samtidig er det vigtigt at være kritisk over for nogle syntetiske stoffer, især paraben, som mistænkes for hormonforstyrrende effekter. Derfor anbefales det at undgå dem, og så brug gerne naturlige konserveringsmidler. Vores praktiske forsøg med syntese og renhedsbestemmelse af metylparaben har givet os konkret indsigt i, hvordan konserveringsmidler fremstilles og kontrolleres i praksis. Gennem kemiske reaktioner og analysemetoder som TLC og smeltepunktmåling har vi lært, hvordan man sikrer stoffets kvalitet og sikkerhed, præcis som det graves i den virkelige verden, hvor man producerer de her ting. Yes. Tak for i dag.